Karoline, kan du egentlig godt lide ham? Ja. Altså Capricorn? Det kan godt være nordjyde, ikke også? Men er han prinsesse, eller hvad de siger om ham? Ja, jeg tror, de er Whitney Houston eller sådan noget. Ja. Laurie, kan du også godt lide ham? Ja. Er I to ved at købe en ny hest? Ja.